Rideaway præsenterer Whirlpool køleskab WME 1887 DFC-TS. Dette køleskab fra Whirlpool i energiklasse A+ er 179 cm højt, 59,6 cm bredt og indeholder hele 374 liter. Den store kapacitet giver mulighed for en god indretning. Køleskabet har 6 flytbare glashylder, 5 dørhylder, 2 store grøntsagsskuffer og en smart flaskehylde. Køleskabet har multiflow-funktion, der hele tiden cirkulerer luften i skabet og sikrer en ensartet temperatur. Dertil har Whirlpool den enestående Sixth Sense-funktion, der konstant tilpasser fugtniveauet og temperaturen i skabet for optimal opbevaring og længere levetid på dine fødevarer. Whirlpool har i samarbejde med Microban udviklet dette specielle filter, som filtrerer luften og fjerner alle luftbårne partikler og bakterier, så du altid har et godt klima i dit køleskab og slipper for lugtgener. Køleskabet er udstyret med elektronisk temperaturstyring. Vi håber, at denne video har hjulpet dig godt på vej i dit køb af køleskab. Husk altid at læse den medfølgende brugsvejledning før brug.